Riflen jeg bruger, det er en Gamo Coyote, som ikke er helt standard mere. Jeg har faktisk, det er nok en af de luftbøsser, der måske har været mest skilt ad. Jeg tror vel, i hvert fald 50 gange har jeg haft skilt med og lavet forbedringer. Og fundet af, hvordan det fuldstændig virker derinde. Og den er selvfølgelig lavet, nogle af forbedringerne er selvfølgelig, at jeg har bygget en regulator ind i. En Hummer R-regulator. Og den har jeg fået optimeret. I det her tilfælde ved 135 bar var der, hvor den her riffel, efter at have skudt i kronograf, ydede sit bedste. Efter ombygningen af geværet skyder jeg med JSB Exact Jumbo Heavy, som vejer 1,175 gram. Jeg er oppe på 279 meter i sekundet med en 5,5 og laver derved 45,5 joule. Så der er temmelig meget energi i ham i forhold til før. Og så har jeg en Charlie Daytona fra USA aftrækker i, som virkelig har gjort en stor forbedring også. Selvom det var en OK aftrækker i forhold til mange andre, har det her bare gjort en kæmpe forskel. Så bruger jeg en Hauge Sidewinder, og den er også en ganske fantastisk kigger. 6-24 x 56. Så det er også noget, der virker. En anden forbedring, som jeg har lavet, det er, at på riffen normalt, så sidder der sådan en holder her. Hvis man kommer til at skyde lidt på riffen, den fokuserer rundt om luftrøret og op omkring løbet, så vil man kunne få skydet lidt. Jeg har prøvet at have den løs, jeg har lavet noget fiksering med små pinolskruer. Nu har jeg simpelthen fjernet det helt, så jeg har fuldstændig svævende løb på den, og har lavet en lille adapter, som gør så, at jeg holder afstanden. Og præcisionen bliver selvfølgelig bedre og bedre, og det virker faktisk efterhånden fantastisk. Hammeren har jeg selvfølgelig også justeret meget for at få den mest flade bane, og jeg er nu inden for mellem normalt 6-8 fod i nøjagtighed, når jeg skyder hver eneste havl. Så det må jeg sige, det har jeg fået optimeret godt. Hauge Sidewinder her har jo den fordel, at hvis man bruger Hauges program, så kan man finde sit sigte, ballistisk kurve og alt andet. Og der har jeg simpelthen printet en skala ud her, som passer nøjagtigt nu. Så da jeg har indskudt den på 30 meter, så har jeg nu fundet ballistisk bane. Så når jeg kører op på 60, jamen så er jeg på 60. Og i det her tilfælde, så kan jeg faktisk køre 2 hele omgange, og hvor stadigvæk er inden for det, og kan komme helt op til 125 meter. Så det er noget, der virker. Men man skal lige huske at holde styr på, hvor mange omgange man har været rundt, for ellers så går der godt nok kage i den. Så nu stopper vi her ved 30 igen. Så 2 omgange, det er lidt ude i det. Og op til 100 meter er der, hvor jeg har prøvet, og det går fint, men sådan som i dag, hvor der er lidt små kastevind og sådan noget, der kan man bare selv på 30 meter se lige pludselig, så har du en flyer, som ikke nødvendigvis har havlet mere. Der er lidt mere normalt, så bliver den smidt lidt, men sådan er det, når man skyder med luftbøs, selvom det er en 5,5 mm. Men vi får lavet nogle test. Det er altid min indskydning, det er 30 meter. Og jeg skyder altid ind på 30 meter, og så har vi så vores mål ude bagefter på 60 meter. Og der vil jeg så lige prøve en gang nu her, så I kan se, hvordan det er. Hvorfor har jeg valgt 0 punkt på 30 meter? Det er fordi, så har jeg en fuldstændig faktisk nøjagtig bane, både på 20 og 30 meter, som er der, hvor hvis man er ude at regulere, eller skyde lidt skade, eller kraver, så er det forhåbentlig den afstand, der normalt er. Så prøver vi en gang med 30 meter skud her. Og det bliver med en Jumbo Exact Heavy. Så prøver vi på 60 meter, og det er det midterste felt. Så må vi se, hvordan det går i det her lidt dumme vejr. Der er lidt kastevind og lidt andet, så det er ikke sådan lige til at have med at gøre. Så er vi klar til 60 meter.
På 30 meter fik vi skudt den ind her, så vi kunne dække det nærmest det hele med en 1 krone. Så det var jo fint. Selv der, hvor jeg synes, det gik lidt tosset, der er vi altså stadigvæk meget tæt på. Det kan gøres med en 1 krone. Så det kan man nok ikke gøre bedre. Og her til sidst, hvor jeg har fået skudt den ind, som sagt, jamen der var vi inde for her. Så der er ingen problemer i den ved 30. Så kom vi så ud i 60 meter med heavy-modellen. Og der var godt nok et par flyer, men der var mange kastevinde, så man kan sige, prøver vi med en 5'er her, jamen så kan vi da dække 7 ud af 10 med en 5'er. Så det blev ikke en 2 krone i dag, som I nogle gange har været ude for, men med lidt heldig. Jeg prøvede så igen med en anden skive her, og igen her, næsten en 5'er med en enkelt flyer udenfor. Men så gik jeg faktisk over til de lettere havl igen. Og der må jeg sige, at der var noget bedre. Der kan vi næsten dække det med en 2 krone. Så der er lige en enkelt en udenfor, og ingen problemer overhovedet med en 5 krone. Så det må være ok, og det var på 60 meter. Jeg skød